Jeg hedder Lars Stouenberg. Jeg er billedkunstner. I år har jeg malet rigtig mange havmalerier med bølger. Min inspiration til havmalerier får jeg på mine daglige badeture i havet. I år har jeg som noget nyt lært crawl. Her kan jeg se havet både fra oven og fra neden. Du vil nu se en video fra havet, hvor jeg svømmer crawl. Tak for nu. Du skal have kig i skærmen. Ja. Ser jeg nok. Ja, det kan jeg prøve så. Ja, det bliver godt. Nu har jeg, hvor du crawler.